Hey folks, hvem er jeg? Og skifter vi personlighed afhængig af, hvem vi er sammen med? Det er nogle af de spørgsmål, vi tit stiller os selv. Vi er i dag taget herud på gymnasiet for at finde ud af det. Dannelsen af identiteten starter allerede i ungdomsårene, hvor den faktisk har mest betydning. Vores position i samfundet kan påvirke os som enkelt individ. Her har Pierre Bourdieu noget at sige. Det her er Pierre Bourdieu. Han er ikke rapper, men en fransk sociolog og filosof. Han mente, at 4 kapitaler, de afgør, hvilken positionering individet får i samfundet. De 4 kapitaler, som Pierre Bourdieu snakker om, er den økonomiske kapital, som har noget med økonomi selvfølgelig, og ja, generelt økonomi. Og så taler han også om den sociale kapital, det vil sige netværk og omgangskreds. Så taler han om den kulturelle kapital, som har noget med uddannelse og sprog. Og så taler han til sidst om den symbolske kapital, det vil sige navn, udseende og generelt status. Et begreb, som Pierre Bourdieu også bruger, er habitus. Og det er, hvordan alle dem, vi omgås sammen med, og alle vores oplevelser i hverdagen hele tiden kommer til at påvirke vores personlighed gennem livet. Hvis vi taler om fællesskaber, jamen så er indgår hvert individ i forskellige fællesskaber. Vi indgår i et fællesskab blandt andet her på Silkeborg Gymnasium. Vi indgår i et fællesskab i familien, og vi indgår også i fællesskaber i for eksempel sportsaktiviteter osv. osv. Vi har også forskellige roller, afhængig af hvilket fællesskab vi er i. Og der er nogle faste normer og regler, som vi skal ligesom følge, afhængig af hvilket fællesskab vi er i. Vi har spurgt Gustav om, hvad han tænker om hans roller i hverdagen. Hej Gustav. Hej Mogens. Hvilke fællesskaber indgår du selv i? Jeg indgår i mange fællesskaber, vil jeg sige. Både hjemme i familien og her på gymnasiet. Også i diverse fritidsaktiviteter. Og større familier og sådan. Så ja, mange fællesskaber, synes jeg. Påtager du dig selv andre roller, alt efter hvem du er sammen med? Altså hvis jeg er sammen med nogle med kammerater, så kan man godt, hvis man skal løse en opgave, eller i gymnasiet for eksempel, så kan man godt indtage en lederrolle, hvis det er det, man føler, der er brug for i det fællesskab, man nu er i. Hvor hjemme i familien, der indtager børnerollen over for mine forældre, så det er ligesom dem, der er de primære ledere. Så har man lidt forskellige roller. Det her, den hest. Det her, det er det traditionelle samfund. Måske skal jeg gå herhen. Det her, det er det traditionelle samfund, hvor der var rigtig meget fokus på landbrug, og at man var meget troende, det vil sige, at religion spillede også en meget stor rolle. Derudover, som man kan se, jamen så boede hele familien sammen på gården. Ens liv gik også i ring. Man arbejdede hele tiden, og der var ikke noget nyt. Der var ingen forandringer. Man skulle hele tiden arbejde sådan at, og så høste sådan, man kunne overleve vinteren. Sådan gik ens liv i ring. Så kom det moderne samfund. Det er her, hvor urbaniseringen har en stor betydning. Hvor at folk flyttede fra land til by.
Derudover så blev de store familier, hvor man boede, bedsteforældre og mange børn, blev lige pludselig til, at man boede sammen i kernefamilien. Derudover jamen, så blev der også fokus i løbet af 1900-tallet på kvinders ligestilling. Det samfund, som vi lever i dag, er det senmoderne samfund. Det bliver det kaldt, fordi der er tale om en bestemt periode inden for det moderne samfund. For eksempel så er der en enorm forandringshastighed, specielt teknologisk. Der er også tale om globalisering, at vi kan stort set komme rundt i verden i løbet af få dage, og vi kan komme i kontakt med mennesker over hele verden. Der er mange mennesker, der taler om det senmoderne samfund. En mand, som taler rigtig meget om det senmoderne samfund, er ham her. Anthony Giddens, en engelsk sociolog, der er født i 1939. Han bruger begreber som blandt andet aftraditionalisering og individualisering. Aftraditionalisering betyder, at vi ikke nødvendigvis går i vores forældres fodspor nu. Individualisering betyder, at vi er kommet mere i fokus som individ, og at vi nu her har stort set alle muligheder for at få en rigtig god uddannelse. Anthony Giddens nævner også flere grunde. Han nævner blandt andet den øgede refleksivitet, hvor at vi mennesker genspejler sig i hinanden. Han nævner også udlejring af de sociale relationer. At vi i Danmark har stor indbyrdes tillid. Vi tør at sætte vores børn i børnehaver. Vi stoler på, at en mekaniker gør sit arbejde ordentligt, når vi sætter vores bil til mekanikeren. En anden mand, som taler om det senmoderne samfund, er ham her frækker den. Thomas Eje, en professor, som er født i 1937. Han taler om mange begreber, som Anthony Giddens også taler om. Blandt andet kulturel frisættelse, som minder en lille smule om Anthony Giddens begreb aftraditionalisering. At vi ikke nødvendigvis behøver at gå i vores forældres fodspor, og at vi frigør os fra traditionen. Han taler også om formbarhed, at vi nu eksempelvis kan gå hen og forme vores krop. Endnu et tegn på individualiseringen. Vi kan blandt andet få silikonebryster, penisforstørrelse. Og så taler han også om blandt andet subjektivitering. Et sted, eller noget, som betyder, at individet har brug for, at andre mennesker får et indblik i ens følelsesmæssige liv. Og det kendetegnes blandt andet i det senmoderne samfund via Facebook, som er et udbredt fænomen. En, som har indrømmet en masse beskidte hemmeligheder om Facebook, er blandt andet Gustav. Har du nogensinde taget et Facebook-opslag ned, fordi du ikke har fået nok likes? Ja, det har jeg gjort. Vil du uddybe det? Ja, det vil jeg gerne. Fordi at hvis man nu har et opslag, som slet ikke har nogen likes, eller har meget få likes, så kan man fremstå som en ikke-likeable person. Så derfor tager jeg dem ned, og så kun har opslag, hvor jeg har mange likes. Det er smart. Ja, fordi så fremstår man bedre for dem, der nu kigger ens profil. Både for ens venner og for ens kommende venner, nye venner. Det er smart. Et begreb, som Thomas Eje også bruger, er ontologiseringen. Det er menneskets forsøg på at finde livet, kan man sige. Her i det senmoderne samfund, hvor der hele tiden sker forandringer, kan mennesket godt søge sociale fællesskaber, hvor der er fokus på traditionerne. Et andet begreb, som Thomas Eje bruger, er potentieringen. Det er her, hvor mennesket virkelig kan mærke, at han eller hun lever. Det kan også forbindes en lille smule med subjektiviseringen, hvor vi gerne vil have anerkendelse for de vilde oplevelser, vi nu oplever. Endnu et eksempel på det, jamen det er Gustav, som har fortalt en ret mærkværdig løgnhistorie. Hvad er det vildeste, du nogensinde har oplevet, Gustav? Det var den gang, hvor jeg sammen med nogle kammerater tog på en tur til Rusland, hvor vi så stjal et russisk bombefly fra en militær øvelse oppe i Sibirien. Og så fløj vi ellers rundt om det.
Og så bombede vi lidt russere på vej, og så mellemlandede vi i Kazakhstan, hvor vi stjal en Bugatti, som vi så fløj til Schweiz med, og lå og kørte gaderæs i Schweiz hen over efterårsferien for et par år siden. Så for satan.